pessoal, de uma vez vou te dar um aviso. Ideias que espelham na Draft Desses alunos, se a configura com oh, yeah, das Bar kommt direkt in den Kampf. Weil hier tag um 10:00 oder so. Så kom jeg 189. Jeg har tabt. Sterling Lacke. Men jeg giver ikke op. Jeg taber. Martin Tyder. God love and dark. Van Dijk. Wel een. Ik heb mij geboef met doen. Jeg står i alle hendes skab, så man vil bare ham her. What? Nej, altså, han bliver ikke rørt. Ja. Jeg synes, du sagde, at du ville se ham op. Ja, altså. Lige hvad? Hvad laver du? Ikke noget. Hvad er der? Tænk nu, skruer de takket være dig. Det var så lidt. Luk døren. Ja. 2-0. Lad nu være. Nu fucker du altså af. Må jeg ikke se? Nej. Hvorfor? Jeg skal ind på min værelse igen. Ja, lige mig altså lige. Au, lad være. Må jeg ikke se? Nej. Hvorfor? Så sæt dig ind på mit værelse og hold din kæft. Okay. Du må da kigge derfra. Spasser. Du må da kigge derfra, spasser. Hvad? Snakker du også? Fuck dig, Mohammed Salah. Målmandsgift. Jeg har ikke engang nogen god mål. Altså, jeg føler også bare, at han er meget bedre.
Was will man haben? Der Henker ist gering. Lord Sister. Var en kan det vara rött korn? Det är fint om man alltså så någon spesar. Lol. Oh shit. Hvad nu? Ja. Efter den her kamp, okay? Altså, du taber 5-0 lige nu? Jeg taber 13-0. Det er det, jeg kommer til. Hvorfor? Hvad? Hvorfor? Fordi at jeg spiller mod det aller bedste hold i FIFA. Eller ikke holdet. Men jeg spiller noget af det bedste i FIFA, og jeg er dårlig til FIFA. Jamen. Jeg ligger efter kampen. Det er altid, når jeg kigger væk, så der må. Jeg synes, at det går meget godt. Ja, hvor mange er egentlig med? Skriv det i kommentarfeltet, når I ser den her video. Skriv, om det går godt, eller om det ikke går godt. Jeg tror nok, jeg skal flækkes, mand. Hvad laver vi mål, mand? Han går væk fra bolden. Det er sådan lidt ligeglad med Christmas. Jeg er pissegod til FIFA. Så kan du ind og få en nødpause. Hvad? Så kan du komme ind og få en nødpause. Kom herind med maden så. Nej. Okay, jeg skal lige se noget. Langsom gengivelse. Bum, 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 bum. Jeg vil godt mærke sammen der, og de der to. Det er så sjovt.
66. What the fuck? Also, es ist süß. Wow. Und hinterher gab ich noch richtig Rollen mit. Und ab der von Kiss ist es in der. Du hast ja herzige Kosmann. Zack Van Dyck. Hey, Henkeg für sie vier. Und die Young Henkeg für sie denn. Boah, ich bin skillt, ja. Dann ist vier mit Pumon. Taber jo 20-0. Hvis man plusser det her med anden halvleg. Men jeg får da så ikke 1000 points. Vi har ikke gjort, hvis jeg ikke havde fået 1000, ikke? Så har jeg nok ikke spillet det her lige nu. Nej. Chancen har der. Jeg har haft et skud, og det var endda inden for nogle rammer. Nej, nej. Hvis Van Dyck kan. Hvis kan jeg også bare det der. Det kan nok. Hvorfor er det måden så skal? Den der kunne jeg have taget. Sådan der har nogle store minus jo. Ja, ja. A plus. Ja, lang forskel. Ej, det skete ikke det der. Det skete. Skal man kunne? Eller skal man slukke? Hvis du skal i seng. Jeg skal i seng og filme noget. Jeg skal snart spise. Den største mangler en kasse. Jeg vil gerne lige finde din en. Frederik fra Odense. Hvis I kender en, der hedder Frederik fra Odense, så må I gerne finde ham. Og han skal bare hjem til Helt Alene og 11. Og så kan han, ja,
kysses med min søster. Ikke. Han har plæst, men selvfølgelig kommer Alba. Bang, bang, bang. Pis. Wow, så du var sej på Sala. Ja, det var det i hvert fald ikke. Hvorfor er det ikke sejt? Yeah, please. This means a whole deal with me. Yeah, come, it's not ready. Jeg har godt ny rekord med de før. Så jeg den går og jeg på 20-0. Det kommer den til. Suicide.
Okay. Er du færdig, Hans? Hvad? Er du færdig? Ja.